Her ved siden af mig sidder Alice og Winnie. De har først lige mødt hinanden i weekenden, og nu skal de ud og rejse sammen. Og det hele er komiker Uffe Holms skyld. Ja, det lyder som en meget, meget sær historie. Det er det nu ikke. Godmorgen til Uffe Holm. Godmorgen. Og godmorgen Alice Christensen. Godmorgen. Og godmorgen til dig, Winnie Hyrland. I er tosset med at rejse. Er det ikke korrekt antaget? Det er rigtigt. Jo, det er rigtigt. I lørdags mødte hinanden for første gang. Ja. Og i april-maj måned, så er I ud og rejse sammen. Det var planen. Og Uffe Holm, Ja. det er din skyld, at Alice og Winnie, de skal ud og rejse sammen. Ja. Hvorfor er det det? Jamen, det er det, fordi at for en måneds tid siden, der gik vi i luft med hjemmeside, mig og to af mine gode venner, der hedder seniorlink.dk. Og det er en side, hvis man er sådan lidt oppe i årene, hvor man kan møde hinanden, man kan skrive indlæg, man kan læse de indlæg, der er, man kan for eksempel komme ud og rejse, hvis man mangler en rejsemarker, man kan finde ud af, hvordan man får stearin af tøjet, hvis man har spist stearin på en kjole. Man kan søge efter en ven, hvis man skal ud og køre en tur til Tyskland for at handle ind, hvis man har 3 pladser i bilen. Man kan alt, stort set, derinde, ikke? Alice og Winnie, I har jo så oprettet hver jeres profil på seniorlink.dk, som hjemmesiden hedder. Og Alice, du har ledt efter en rejsepartner, men derhjemme har du en mand. Ja. Hvorfor tager du ikke bare ud og rejse med ham? Fordi han er ikke altid sådan lige til at rive op, fordi det skal jo sådan tilrettelægges helst et halvt år eller et år i forvejen. Og så skal man jo helst vide, om der er fjernsyn, så han kan se fodbold, eller olympiade, eller hvad de nu har på det tidspunkt. Så I rejser aldrig på de sommer, hvor der er OL, eller vinter, hvor der er vinter-OL? Man skal i hvert fald lige undersøge, om det kan ses. Ellers kan man jo udsætte det lidt. Ja. Hvor kunne du godt tænke dig at rejse hen? Jeg kunne godt tænke mig at rejse til Tenerife, og jeg kunne tænke mig til Tyrkiet, fordi der var min mand i hvert fald ikke det. Nej. Så Tyrkiet kunne godt være et af de steder, hvor I kunne finde hen sammen? Ja, det kunne det godt være. Winnie, du har ikke rasen af en mand Nej, der er gående hjemme hos dig, så derfor så søgte du en rejsepartner på den her side. Ja. Du har tidligere rejst alene. Ja, som regel. Ja, så hvorfor vil du lige pludselig gerne have dig en rejsepartner? Jo, det synes jeg kunne være meget hyggeligt. Det er jo altid sjovere at opleve noget sammen med andre, ikke? Nogen, man kan snakke om bagefter, hvad der var, der skete, ikke? Men er det ikke, nu mødte I som sagt hinanden i lørdags, Ja. er det ikke mærkeligt at rejse med en, som man overhovedet ikke kender? Jo, men altså, det er jo så også meningen, at vi vil snakke lidt sammen og sådan noget, ikke? Ja, For at finde selvfølgelig. om kemien passer, altså om der er humor og sådan, ikke? Men sådan lige umiddelbart virker det meget fint. Ja. Og Winnie, hvor kunne du godt tænke dig at rejse hen? Jamen altså, jeg kunne blandt andet også tænke mig at rejse til Tenerife og Grækenland og sådan nogle steder, ikke? Ved du hvad, I kan lige sidde og debattere det lidt, eller i hvert fald tænke, komme med lidt nærmere overvejelser om, hvor I godt kunne tænke jer at rejse hen sammen. Og jeg kunne godt tænke mig at spørge Uffe, du er også kendt som en driftig forretningsmand, ikke? Udover at du også er komiker. Så er det nærliggende at spørge dig, er der en god økonomi at lave sådan en hjemmeside her? Indtil videre er der ikke nogen penge i det, kan man sige. Det er nu altså heller ikke lavet noget for, at man skal blive rig på det. Det er meget, meget billigt. Jeg tror, det 50 kroner koster det at være medlem om måneden, så det er ikke der, hvor jeg bliver tyk. Vi har faktisk lavet det, fordi at det er en ting, der mangler for de ældre. Jamen Uffe, lad mig lige afbryde dig kort undskyld, og så spørge dig. Altså, det virker meget bizart for mig, at Uffe Holm, som vi kender for at være den bramfri, råbende, unge komiker, pludselig have den her interesse for vores forældres årgang. Ja, jamen altså, man kan sige, hvis man skal opfinde noget, så er det en god idé at opfinde noget nyt. Det har været super dumt at opfinde McDonald's, da det ligger alle steder. Men man bliver nødt til at opfinde noget nyt, og man kan sige, at det, der er sket her på det sidste, det er, at de ældre, de skulle begynde at gå på nettet. Og derfor så tænkte vi, hvorfor så ikke lave noget for dem, som virker? I stedet for altid sådan noget Facebook og rave parties og det og andet. Så lave en stille og rolig side, hvor at de ligesom kan begå sig og finde ud af det. Og vi havde noget tid og noget overskud, og så sagde vi, det laver vi sgu. Og nu den startede. Og hvor mange mennesker har fået en profil på den her side? Og hvor mange debatter er der oppe at køre? Jamen altså, det kan jeg desværre ikke svare på, fordi det er så nyt det her, men 2 er der i hvert fald ikke. Ja, det er jo så de eneste 2, vi har kunne finde. Nej, kan man sige, ikke? Jeg har været inde og kigge på siden, jeg kan sige, der er flere profiler end lige Alice og Winnies profiler derinde. Ja, altså det er jo noget nystartet noget, og der er ingen tvivl om, at jeg tror også, at det har været et stort spring for de her unge tøsser, skal vi kalde det. Altså ligesom, du ved, man skal lige ind og skrive, og det vil sige, at man kan skrive en kontaktannonce, og den kan selvfølgelig være anonym, og det er ikke alle, der kan læse den. Man skal ligesom logge ind for at finde ud af, hvordan der var ledes, ikke?
Så jeg tror også, det har været et stort spring for jer ligesom at sætte sig ned Det har det da. og skrive en profil lige pludselig. Det er også, hvis man har rasen mand derhjemme. Ja. Ikke? Ja. Og det er Fordi, jo, hvad sagde manden, da du har oprettet Han den her synes jo, profil? det er noget mærkeligt noget. Har han tænkt, nu skal hun ud og finde sig en anden, eller? Nej, det tror jeg simpelthen ikke. Han har tænkt, jeg tror, at chancerne er ikke så store. Ja, jeg synes jo, det tror jeg ikke. En Altså, han spændende synes bare, idé. det er noget mærkeligt noget. Så. Men Og Vinnie, det er derfor, at du siger, at det er en spændende idé at oprette en Jamen profil. altså, jeg så den bare sådan tilfældigvis på Facebook, så... Jeg Hvor tænkte, du så har en profil. Ja, der har jeg så en profil. Den er nærmest påtvunget af min søn, men det er så lige meget. Jeg har en profil, og der så jeg den. Og så tænkte jeg, det lød faktisk egentlig spændende, ikke? Fordi det var ikke, som du siger, der er ikke rigtig noget for os, der... vi sad og kiggede lidt på det, og vi fandt ud af, at de ældre var faktisk lidt klogere, end vi lige selv gik og regnede med, fordi de har levet noget længere tid, end vi har. Og hvis jeg for eksempel skal bruge et råd, så mange gange så ringer jeg sgu lige til min mor, og endda også nogle gange min farmor, fordi altså, nu er jeg jo lige selv blevet far, ikke? Og det vil sige, at det er meget rart lige at ringe til dem og sige, må man gerne ligge ham udenfor, kun iført ble. Og sige, nej Uffe, du skal måske give ham en dragt på, eller sådan noget, ikke? Ja. Og derfor så fandt vi ud af, at det var måske meget sjovt at lave noget, hvor de ligesom kunne komme ind og skrive nogle af de her ting, ikke? Uffe Holm, held og lykke med projektet. Og Vinnie Tak for Anders, I skal have en rigtig, rigtig god tur, som I er blevet enige om, måske nok kommer til at gå til Tenerife. ja, Ja, sådan noget at sige. Ha' en rigtig, rigtig god tur, og tusind tak, fordi I kom. selv Jo, tak. tak.